Hej så, velkommen tilbage til besøgsgården. Som I allerede kan se lige her udenfor, så er vores gummiged kommet hjem, og vi har fået nogle flere maskiner hjem herover, blandt andet gyllevognen, og så har vi fået en kalkspreder og en opsamlervogn. Og grunden til, at vi lige der har fået gummigeden og opsamlervogn, det er egentlig fordi, at jeg ringte til dem og sagde, at hvis de kommer over med maskiner, så har jeg meget, meget brug for en gummiged og en opsamlervogn. Fordi vi skulle jo helst gerne have installeret en hel masse, så vi kan få givet køerne noget foder. Vi har selvfølgelig nogle rundballer, som vi kan bruge først. Og dem får vi nok også brug for. Dem, vi skal bruge en af dem nu. Og det vi lige gør til at starte med, det er, at vi tager fodermixervognen derinde og får den kørt ud et sted, og så finder jeg lige en teleskoplæsser. Får læsset et par baller op i den, og så får vi lige fodret kørt. Så skal vi have fjernet vores strøvogn over fra vores ensilage silo her, fordi jeg tror altså, at jeg fylder den først, vores udendørs silo. Og hvis vi så får mere tid, eller mere græs hedder det, tid til at slå græs, så tager vi så og fylder den anden dag. Og så har jeg fået læsset min højtryksrenser af. Det er faktisk super godt tilfreds med. Og det jeg egentlig lige vil kigge på, det var om porten derover, det er den egentlig noget større, fordi med gummigeden kan vi jo stadigvæk ikke komme ind og få læsset noget møg. Den er også for stor. Nå, vi skal lige have den her bakket ud. Vi vil egentlig gerne lige have møggreben byttet ud med, eller skal jeg bare tage, jeg tror måske bare lige at tage ballerne med møggreben, det kan jeg egentlig nemt gøre. Bare lige have en enkelt af dem herinde. Der er den, der står først for dig. Der er 5500 liter i. Så hvis jeg fylder den op i fodermixervognen og kører om og henter en hø og fylder op med det, tror jeg faktisk, at vi har en rimelig god blanding af food. Jamen, vi lige kan få den der ned i. Verdens største fodervogn, vi har. Sådan, så skal det nok gå alt sammen. Og de får kun det ene læs, fordi at jamen, var der allerede noget her i? Det var der ikke. Nej. Det var der. Vi skal bare have noget mere i. De der ænder der, de er da grov glade for at klatre oven på min maskine her. Men det skal de jo have lov til, hvis det er det, de har lyst til. Jeg skal skifte min fodermaxvogn ud. Jeg har talt lidt med forhandleren deroppe, om han har noget brugt. Det troede han ikke, han havde, men han havde selvfølgelig en helt ny. Dem havde han et par modeller af. Så jeg skal nok lige op til ham en dag og kigge på, hvad det egentlig er, han har. Når vi nu på den der, så bruger vi, fylder vi egentlig bare vognen op om med den. Så, men, ja, det skulle jeg ikke have kørt herud. Og så tror jeg, jeg venter med at fylde halm i. Ej. Jeg håber i løbet af kort tid, at det kan tørre så meget, at det her mudder her, det er... Hvis nu lægger vægten længere ud der på forhjulen, det hjælper faktisk. Hjælper det stadigvæk? Gør det måske? Ikke nej. Kom så. Hvor langt skal vi bakke for at komme ud af det mudder her? Nå, så skal den bare have nogle omdrejninger. Det er jo heller ikke rigtig traktorhjul, der sidder på den her. Det er jo sådan nogle industrihjul. Og jeg kan fordele vægten lidt ved at gøre sådan her. Sådan. Men som sagt, så håber jeg, at der kan blive gjort et eller andet ved det der. Med noget tørrevejr. Så skal jeg bare lige have den der deroppe i. Og
tror jeg sætter fodermixervognen, den sætter jeg egentlig bare inde i stallen, kostallen, og så tager John Deere'en til at flytte vores strøvogn med. Så den her, den kan vi egentlig godt sætte her. Sådan der, og få den slukket. Åbne døren, og så skal vi over have fat i John Deere'en igen. Der er ikke meget i den her. Jeg ville egentlig gerne kunne blande 2-3 gange så meget, men det bliver ikke lige nu. Vi kommer til det. Den her, der, det gode ved den der, den er forholdsvis nemt bakke ind med. Fordi den ikke er så frygtelig stor. Forholdsvis nemt, det betyder så, at jeg ikke skal køre alt for meget ud i den mudder. Så kan der godt gå hen og blive en lille smule bøv. Han er kommet så langt over til det fodertrum, der er som muligt. Det der. Sådan. Så får vi lige det læsset af. Vi kan bare køre lidt fremad. Samtidig går det lidt fordelt. Sådan. Jeg skal lige bakke ind med den. Der. Og den skal den af. Togen, slangerne og strækket. Hopper vi den igen. Ja, det kan godt være, at jeg flyttede min dambrænser der, men nu var der lige en ledning eller en slange hen fra vandet af derhen. Jeg tænkte, at det er måske mest praktisk bare lige at tage det her, for den varmer jo selv vandet. Den patron og slange. Selvom jeg bare skal flytte den, så sætter jeg lige det hele på, for ellers ender det med, at jeg taber det halve af PTO. Eller slæber slangerne ned i mudder. Det er vildt. Den sætter jeg bare her. Vi skal jo bruge John Deere'en igen. Så skal vi om at have fat i vores Valtra. Den skal vi op til forhandleren og have afleveret det her græssæt, vi har. Det kunne godt være, at jeg bare skulle lige vaske den med det samme. Nu har vi jo, så vi kan vaske. Så er det måske også en god idé ikke at levere noget tilbage, det ligner noget, der er løgn. Så det gør vi også lige. Det er alle små ting, det er de små detaljer, vi skal satse på. Herover forbi. Den vej her. Så kan vi egentlig bare lige holde der, så kan vi jo sådan set egentlig... Er der ikke plads til at klappe den der ud? Håber jeg der. Det går lige nøjagtigt. Hvad er den her? Så får den lige en ordentlig gang rensning. Det var forhandleren så glad, tror jeg. Han får en maskine hjem, der er helt ren. Det tror jeg. Og det havde han nok også forventet. Han leverede jo faktisk en maskine, der så helt ny ud. Det kan jo ikke være bekendt at levere noget tilbage, der ligner. Jeg ved ikke, hvad. Sådan, så der lige give traktoren. Bare lige en skyller. Nu når døren står åben, så skal vi nok ikke skjule alt for meget. Så selve traktoren. Kom. Vi giver den her. Det er plastik der, det er altså ikke til at få rent, det er det bare ikke. Vi kan lige give det her lidt. Sådan, så må det være fint. Op igen. Er den der om hævet? Så godt bakke samtidig. Der kom jeg lige hurtigt. Det var heldigt, at jeg lige fik bremset. Sådan, og så skal vi lige have døren lukket ud. Jeg kører op til ham, og så betaler jeg for at have lånt den her. Og så må vi hjem og have fat i vores græsopsamlervogn. Eller vores snittervogn, og så skal vi i gang med at have kørt i stiloen. Så er vi ved at være ved snittervognen. 1600 kom jeg af med. For det, for han ville jo ikke tage penge for, at jeg har lånt den, mens det her er sneet. Han ikke være bekendt. Det var super dejligt.
Jeg er lidt spændt på, hvor meget græs der er dernede. Jeg håber selvfølgelig, der er så meget som muligt. Sådan. Vi kunne vel sådan set egentlig også godt have taget en af de andre traktorer til det, men jeg tænker lidt her til at starte med, der tror jeg egentlig bare lige, vi skal have noget snit af din far. Jeg tror nok også lidt bøvl med at køre igennem alt det mudderværk her, så den skal egentlig bare have noget gas. Ja, det er ikke lige sådan behandlet traktoren, men det får ikke komme til at sidde fast. Så vi lige skal bare skyde til den. Nu er den så allerede beskidt igen op på motoren, det holder ikke ret længe, det er vask der. Sådan. Se her. Der skal vi lige have tænket. Så er vi i gang med at samle op. Så skal vi bare have til at nuppe noget i en fart. Jeg tror ikke, vi kommer en hel omgang. Det er jo sådan set egentlig positivt. Meget positivt. Det betyder, at der er meget græs. Kan vi bare få, så vi har til næste slet. Det er derfor, jeg vil fylde den anden silo op bagefter. Fordi så kan vi jo... Lige snart det er fermenteret, så kan vi jo begynde at sælge af det, vi ikke får brugt fra den første plet, som vi laver. Ej, vi er 50. Vi kommer til at køre mange gange, så jeg kan nok vide, om det måske havde været smart at lege en større vogn. Det er ikke så nemt at komme rundt med. Men så sparer vi jo de penge. Ja, den kunne have været dobbelt så stor, hvis det skulle være. %85. Og så når jeg kommer herover igen, så kan der køre den anden vej. Så. Er den fuld. Så skal vi egentlig bare hjem og have det lidt sat af. Så kunne jeg ikke gøre noget nemt måske, og så køre den her vej igennem. Og vi nu alligevel er, den er åben, den der. Det tror jeg egentlig, vi kan. Og simpelthen, vi kan. Jeg lige godt udenom, så jeg kan få et ordentligt sving på. Den her, den går rimelig nemt igennem det mudder her. Så kan jeg sådan set også starte der, hvor jeg kom til. Det har jeg egentlig ikke lige regnet med at skulle. Ej, hvor det hopper. Og det danser. Uha. Og den der, den skal jeg lige have lukket. Se, hvis vi nu bakker ned i det hjørne der først, så tror det passer med omkring 2 bredder. Vognen her. Og vi burde kunne have det hele i den ene køresilo her. Og jeg måske ikke lige skulle satse på at køre så langt over til kanten. Selvfølgelig skub det ud med gummigeden. Så prøver vi lige at læse det af. Jeg bare lige trækker det en lille bitte smule i langdrag, eller hvad man nu skal kalde det, så det ikke så det er meget nemmere at stampe tyndere lag. Så. Vi har fat i læs nummer 2. Min anden plan på den marked der er selvfølgelig at vende det græs, der ligger der. Så skal det jo rundt og rundt. Kun vende sig en gang mere. Vi er heldige. Og så skal vi egentlig bare herned. Og starte op igen. Kom, vi kom her lige til rundt i svinget. Et eller andet sted, det var lige her. Der. Og vi lige den. Starter op igen. Og sænket pick-up'en om.
skal vi nok have lukket lågen heroppe, så jeg ikke bare lige skal køre udenom og så tage det bagefter, når jeg tager anden omgang. Det er jo ikke sikkert, det passer med, at vi lige nøjagtigt kan køre igennem her og alligevel have lågen lukket. Jeg skulle ellers gerne lige have det gødet også, det her. Så vi er sikre på at få maksimal udbytte ud af det næste gang i hvert fald. Ja, det kan jeg, og der er ikke andet mudder her. Så det gør ikke noget i det der græs, det lige bliver lægget. 37, det er lige før den er fuld, når vi kommer ned på enden her ned igen. Så kan vi jo godt se, der ligger, ej hvad ligger der, 5 læs måske. Mere end forager, kunne jeg forestille. Burde jeg faktisk stampe ind imellem? Det finder jeg lige ud af, om jeg gør, eller om jeg bare stamper til sidst det hele. Sådan. Og anden omgang er vi i gang med. Vi når faktisk kun lige måske hen på enden af den her streng her, så er vognen fuld igen. Jeg tror lige, at hvis den ikke bliver fuld inden vi herhen, det gør den ikke, så tror jeg lige, at vand om og tager den lille dreng, der ligger herhenne. Der. Nu bliver den i hvert fald fuld. En ret stor opgave, vi har for os her for i dag. Det er vigtigt. Mega vigtigt. Sådan, det passer det jo stort set lige nøjagtigt. Så skal han have en spand kul, indtil vi kommer herop og skal igennem på den, så er nok nødt til at slappe en lille smule af, for jeg kan sætte og hoppe og danse alt for meget inde i traktoren. Så. Det går jo sådan set egentlig rimelig let. Så også lige kommer til at gå lidt med at bakke vognen over i den anden side den her gang, så vil det bare være super dejligt. I hvert fald sådan nogenlunde derovre af. Kom det der derovre, sådan, så er det sådan set bare at få den tømt igen. Og man går nok til at trække det lidt herovre af, men det er da ikke noget at gøre ved. Bare lige så stille frem. Snak, det virker som om, at jeg drejede over mod et eller andet, der var lidt vigtigt ikke at ramme. Så er det bare at køre frem og tilbage, indtil marken hernede er tømt for rest, der skal snittes. Og så skal vi ned og have vendt hø. Og helst have det stampet, og forhåbentlig får vi tid til at give hestene noget foder senere i dag. I'm feeling alone, left in the dark, contemplating about decisions. Why does no one ever see me? Did I do something wrong? Did I hurt feelings? It is hard to be found when no one's looking.
når jeg er på vej op med sidste læs. Det vil sige, der ligger måske et skar tilbage dernede, men jeg besluttede mig for, at nu har vi fået samlet rigeligt med græs lige nu, som vi skal have installeret, og så det sidste halvanden, eller faktisk to halve skar, dem spreder jeg lige med høvenderen, og så laver vi hø ud af dem igen. Det her, det kommer til at slå til noget tid. Og måske endda også så lang tid, at vi kan tage et slet mere allerede inden det her er brugt. Det ville jo bare være helt perfekt. Så, og det lykkedes mig at stable op i en ordentlig højde. Det var sådan set lidt min plan. Det kom så højt op herinde bag som muligt. Det kan godt have trunget det lidt længere ud til foran, men det bliver sådan her. Nu må vi lige se. Sådan. Vi har sat den her et eller andet sted hen, og er det ikke noget med, at der er et par tomme skruer heromme, hvor vi måske godt kunne risikere, og de er i hvert fald ikke dyb nok dem der. Det er dem der sådan set egentlig, men hvordan skulle jeg nu lige kunne komme derind? Vi prøver lige at se, om vi kan komme op imellem stallene her. Ja, det tror jeg ikke vi kan, nej. Nej, jeg får nok bare det hele kilt fast. Hvad gør jeg? Der er jo sådan set en stolpe om bag ved mig et eller andet sted. Jeg tror altså, den gik ind. Sådan, puha. Og hvad er, at vi skulle finde et bedre sted næste gang. Og måske lige knæv nok det her. Men den kan være der, og det er jo sådan set egentlig en fordel, at den kan det. Så kan vi lige tage valgtræen og køre om på den anden side med igen, fordi det her, om det skal vi sådan set ikke råde med. Ret tit. Jeg har sat nogle maskiner op til den anden gård, og vi engang kommer så langt, vi skal til at have sat maskiner på plads. Det skal vi jo selvfølgelig. Den her, den kan sådan set bare stå her. Og sluk. Sådan, når jeg nu alligevel er her, så kan vi jo sådan set lige så godt lige tage tællebør og en skovl. Så lige rende om til hestene. Så lige give dem med det samme. Når vi nu alligevel er ude at gå. De skal bare lige have en enkelt trillebøffel, og så vidt jeg lige husker, så lå der altså noget korn stadigvæk inde i ladenlommen. Jeg selvfølgelig have lidt bedre styr på, hvordan vi lige får fodret de her dyr her, så jeg ikke skal være rundt med en trillebøf fra den ene ende af gård til den anden. Det er ikke det store problem, jeg har godt af motion, men det ville da egentlig være rarest, hvis at vi måske havde et par stykker. Eller måske endda en hel... En anden måde at fodre på. Måske en anden nemmere måde. Nå, skal vi bare lige herind, hvordan vi får den fyldt op. Sådan. Skovlen en gang. Nå. Der er et par skovlfugl i, eller noget i den stil. Knap nok et par skovlfugl, måske endda. Nej, ikke helt. Sådan, den kan jeg egentlig bare lige lægge, hvor jeg kan se den. Sådan der. Så. Vi er bare ud og have det tippet. Det gjorde jeg faktisk egentlig rimelig nemt herude fra sidste gang, så må det ikke, at det går den her gang også. Gjorde det. Så har de... Vi har vand. Det var sådan set egentlig bare lige en trillebøffel af det her, de lige skulle have. Kaninerne, de har også masser af foder. Det kan heller ikke have lige nu. Men vi kommer jo til med alle de forskellige dyr, så kommer vi jo til at skal fodre lidt oftere, end vi plejer at gøre. Nu skal vi lige have den her.
af med slangerne, petroleum og den der. Ind i John Deere'en. Og så er egentlig bare det hen af. Jeg har fat i høbænderen. Så er det vist her. Jeg er lidt spændt på, hvad så kan være alle de maskiner. Det er simpelthen egentlig lidt utroligt, fordi så mange maskiner troede jeg virkelig ikke, jeg havde. Men det havde jeg. Vi stopper der. Vi er rundt ind på den tromme, hvor den her skal på. Og på med lange sol. Men det stod lidt krøllet sammen, det gjorde det altså. Sådan. Op med den. Og så skal vi egentlig bare derom af. Her vej. Jeg tror måske den her silo er lidt større end den her over, eller er det cirka det samme? Nej, det er nok cirka det samme. Det der, det stamper jeg altså lige bag. Ingen grund til at gøre det nu. Skal vi lige have vendt det her nede, så det lige kan ligge her i løbet af eftermiddagen og gøre lidt. Den skubber han og gas dernede af, fordi den står altså ikke lige så godt fast som valgtræm, det kan jeg lige så godt sige. Det ved jeg allerede nu. Ja, må det ikke det går. Åh, oh, det blev mudret det første løg. Nå, det må vi lige se. Hvordan det ser ud med det. Vi er jo lige passende. Hvordan får du ud? Sådan. Ja, det er jo ret nemt, når det ligger i skar. Det er ret nemt at sprede, kan jeg lige sige. Det er ret nemt at vide, hvor man skal køre hen. Det her. Det skar der. Og det skal nok nå at tørre i løbet af eftermiddagen, eller i hvert fald meget af det, og så må vi lige prøve at se, hvordan det ser ud næste gang. Det er klar til at presse. Det kunne sådan set være dejligt, fordi så er det egentlig ude af verden. Nu kan vi få gødet marken. Måske endda med gylde. Jeg ved ikke, hvor meget gylde der er, men så meget er der jo selvfølgelig ikke, men der er der gylde. Sådan så. Hvor bred er den? Er den nået her imellem? Jeg tror faktisk lige nøjagtigt. Kører her. Det kunne faktisk egentlig være helt rart, hvis den lige kunne tage to. Nej. Så er det bare at køre op og ned 5-8 gange, og så skulle vi meget gerne have noget, der snart ligner høg, så vi kan få fodret dyrene med noget dejligt foder. Det skal jeg lige have fundet ud af, om jeg skal presse det hele i store baller, eller om jeg skal lave nogle små. Jeg tror altså, jeg skal lave nogle små, når jeg får min pres. Og selvfølgelig prøv at ringe og høre, hvor langt de er med de sidste maskiner, fordi så mange kan der jo rent faktisk ikke mange. Så der mangler jo to traktorer, en majetasker og en minilæsser og en plæneklipper. Jeg mangler faktisk en del maskiner endnu. Så jeg vil lige før ned til at holde aktion. Men bare lige for at høre ad om, hvad de tager med næste gang. Rent faktisk godt bruge en lille presse.
jeg får presset bare noget af det her i små baller, for så har jeg jo til kanin. Jeg ved ikke, at han, jeg kan bare skubbe en hel valg ind, og så kan jeg jo selvfølgelig bare sprætte den op derinde, men det synes jeg jo alligevel heller. Det er egentlig rart nok at have nogle små baller også. Også selvom jeg laver dem om, så de rent faktisk fylder det samme som en minibil. Det er altså lidt nemmere at sprætte sådan en op, frem for at sprætte en minibig-ball op. Den fylder faktisk temmelig meget. Men i hvert fald, så er den mark her ved at være klar til at presse om ikke så længe, når jeg har vendt højt en gang mere, tror jeg. Sådan. Den op. Og få den lukket. Og på brugen i håndtaget, så den klapper sig. Fik vi det gjort. Så er det vel sådan set egentlig bare at køre maskiner på plads, og maskiner på plads, og maskiner på plads, og måske endda lige trække den her traktor op lidt med. Ej, det burde faktisk gå. Bare holder den sådan nogenlunde i gang, når man først er begyndt at køre, så holder momentet imellem, igennem mod, og så plejer det faktisk egentlig at gå ret godt. Den her, den kunne vi jo rent faktisk også sætte her, om i en af de små, uger her. Hvor er vi skulle da? Er den herinde? Okay da. Ned med den. Hvordan? Og døren. Det kan sådan set, det skal bare slukke. Og ud og... Beton og hydraulikslangen og sådan der. Så fik vi da to maskiner sat på plads. Det halm, det har vi da rigeligt her endnu. Vi hopper hen over noget. Så en næste opgave, det er at prøve at se, om vi ikke kan få målet ud ved at holde derovre. Hvis jeg nu... prøv lige at vente. Så nu kører herind og holder herinde med en vogn. Lægger hernede og så bakker lige herop. Ej, jeg skal nok herinde på midten, så jeg kommer til at tippe op i. Jeg tror altså, der er rimelig meget møg herinde. Men det får vi lige at se, når jeg har taget den første skovlfuld. Hvor meget det i virkeligheden fylder. Det kan vi nogensinde den der sprøjt, der er spændt fra. Og jord. Så jeg skal have bestilt... bestilt afskærmninger til den her. Ja, det er jeg nødt til. Den skal vi ikke køre med inden. Ja, jeg kan selvfølgelig bare passe på. Men det er ikke helt... det er ikke helt perfekt at køre med en presser uden afskærmninger. Okay, hvor de klarer sig fint herinde. Det er faktisk tre baller, og så ligger der nogen derovre. Der er en lille bitte smule korn, så det går, at vi er nødt til at skulle have købt noget korn. Nå, jeg skal have fat i gummigeden, og så skal jeg til at stampe det derom. Det har vi set så mange gange før. At det er bare frem og tilbage, frem og tilbage. Det er ikke de store problemer i det. Så det vil jeg gøre. Og så må vi prøve at se, om vi kan få presset det derovre næste gang. Vi ser, ej, min presser, den er her ikke. Den lille, den store, den er her. Vi går sådan set start. Og så kan vi få tømt den vogn herhen, og så kan vi jo begynde at køre noget halm hjem. Eller hjem og hjem, jeg tror... Gør mig skurt om bagved, og så tror jeg kører op og smider en hel masse op på den anden gård deroppe. Det var i hvert fald det, vi nåede i den her episode. Og med det vil jeg selvfølgelig sige tusind tak, fordi I så med. Tusind tak for i dag. Vi ses i næste episode. Hej så længe.